komme ud i år igen. Og jeg håber, I er klar til at danne en fantastisk vise om de kompetenter, der har trænet i månedsvis for at yde deres aller bedste her på Universitetssøen. Aarhus er med det her arrangement, og med den stemning, som I er med til at skabe her i dag, og også resten af året, Danmarks bedste uddannelsesby. Tak for det, og tak til jer to.